Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stof & Sy. Jeg skal vise jer, hvordan man syr en enkel fin kjole. I dag har vi arbejdet med minikræmønstret, denne her dolmankjole. Egentlig er mønstret lavet til jerseystoffer, men vi kan jo godt lide at bøje reglerne en lille smule, så den kjole, jeg har syet op, er i en fast viskosestof. Når man syr i en fast viskosestof, så tager man stoffet på skrå, og på den måde får jeg både en fin effekt med striberne, men så bliver min viskose også lige pludselig elastisk, fordi den er taget på skrå. Det vi skal arbejde med i dag, det er viskosestoffet her. Vi skal prøve at arbejde med smok elastik, som er sådan en fin måde at lave en blød elastisk talje. Findes i en smal bredde og en bred bredde. Og det er simpelthen et bånd med små elastikker trukket ind igennem. Det kommer vi nærmere ind på. Jeg har klippet min kjole på forhånd, og det, som I skal være opmærksom på, når I klipper, det er at få lavet de her markeringer. Vi har en markering hernede ved taljen, hvor vi skal have vores smuk elastikbånd syet på. Det er et vigtigt lille hak at få markeret. Plus vi har nogle foldelinjer her, som skal have hak i hver side. Så altså her på min klipning har jeg klippet små hak ud for linjerne her. Det er de vigtige markeringer på det her mønster. Og så er vi faktisk klar til at gå i gang. Det lige kræver, det er et par lækre symaskiner, så det bliver en fornøjelse at sy det her. Det første, vi skal starte med, det er heroppe i halsregionen. Vi skal have halskanten syet på, men lige før skal vi have syet en enkelt skuldersøm. Så det er det første, jeg gør. Og jeg har sat mig her ved min Faf Hobbylock 2,5, fordi den er altså også super god i de her vævede viskosestoffer. Det er jo ikke kun jersey, vi putter ind i overlockeren. Det er absolut også vævede stoffer. Så jeg har her min skuldersøm, hvor jeg skal sy ud over min ærmeombukskant her ude i enden. Så jeg samler lige sømmen her. Og når jeg syr i de her tynde stoffer, så har jeg tætte sting, så vi har altså en stinglængde på nede omkring 2 mm på overlockeren her. Og så skal jeg så følge de linjer herhen ved ombukket. Der er ligesom sådan nogle hak. Det er simpelthen bare at lægge stoffet i den retning, som det er klippet. Så jeg ligesom bevarer de her sving, når jeg nu skal have lavet min fold her. Så det var den ene skuldersøm. Og så er vi klar til at sy en halskant på. Halskanten har jeg også klippet på skrå, så den er super elastisk. Så jeg kan køre den rundt, og den får en fin facon rundt her og falder ind til kroppen. Jeg starter her ved skulderen, hvor jeg skal sy hen over nakken. Og jeg skal hen over min skuldersøm, som er syet sammen, og så rundt i forstykket. Og jeg folder strimlen her på midten, og så lægger vi den på her, så vi har tre lag, vi syr sammen. Og jeg laver et let hold i strimlen, altså et lille stræk i strimlen, så jeg får den til at falde til. Og så er det vigtigt, at man bevarer rundingerne i halskanten, at man ikke bare flader sin halskant ud, fordi så er det, vi får den der kant, der tilter. Sådan her. Så kører vi igennem alle tre lag. Og jeg har altså et let stræk i halskanten i forhold til selve kjolen. Så når jeg frem til skuldersømmen, og jeg kører her på bagstykket og er på vej over på forstykket. Og skuldersømmen skal pege ind i forstykket. Så når man har kjolen på, og man kigger ind mod skuldersømmen, så ser man ikke sømmerummet. Så kommer vi rundt her i halskanten.
Og vi har nu en rigtig fin halskant. Den skal lige have en strygning her i kanten. Jeg skal have strøget sømmerummet ind i kjolen, inden jeg lige laver en afsluttende stikning. Så lige en tur til strygejernet. Husk alt det der med at presse undervejs, det er altså vigtigt. Det er ikke bare at knalde sådan en kjole sammen og så til sidst stå med hele arbejdet, der skal stryges. Det er simpelthen hver eneste proces undervejs, der skal presses. Så arbejder vi med nogle flade stykker, som gør, at det bliver meget nemmere at stryge undervejs. Så fik jeg presset halskanten, og jeg vil lige lave en helt smal kantstikning hele vejen rundt. Stadigvæk, mens jeg har en åben hals. Jeg har ikke syet nummer 2 skuldersøm endnu. Og det er bare med almindelig ligeud sting, 2,5 mm stinglængde. Og husk at have en 70'er nål i til de her tynde stoffer. Tænk på, hvor let det er at sy sådan en halskant, når den ligger her af flad, i stedet for, at man har syet begge skuldersømme sammen og skal arbejde med et rundt emne. Sådan der, så er vi godt på vej med en fin halskant. Nu syr jeg lige nummer 2 skuldersøm. For lige at holde styr på min halskant, så syr jeg lige et lille stykke her på symaskinen, så jeg har styr på lagene, inden jeg går over og syr min nummer 2 skuldersøm på overlockeren. Så det her er bare lige sådan en lille hæftning af halskanten her, så jeg sikrer mig lige, at stikningen ligger over hinanden her. Pas på, at sømmerummene ikke følger med ind her. Vi retter lige til. Og hæfter helt yderst her. Tjekker vi lige, det ser ordentligt ud. Så har vi en fin halskantsamling her. Og så er jeg klar til at sy min skuldersøm. Og jeg starter med at sy den vej ud og vende min overloksøm, så jeg ikke får min overloksnøvs hængende herude i halskanten. Så jeg kører simpelthen ud imod halskanten her. Og lige så snart jeg lige har nålene ud over kanten der, så løfter jeg trykfoden, trækker en lille smule tilbage, og så vrider jeg lige mit arbejde rundt her. Shup. Og så helt hen til nålene igen kommer ind over stoffet. Sænker trykfoden. Hvis I har fået rykket lidt for langt tilbage, så kan man lige trække i trådene her og stramme op på trådene, hvis der ligger nogle lykker. Og så er jeg klar til at køre den anden vej og skære så min starttråd af herhen. Så har jeg fået overlocket begge skuldersømme, og vi har nogle fin halskant. Så kantlokker jeg lige ærmegabene i hver side. Det vil sige, så det er bare en form for zigzag, jeg her laver på overlocken i et lag. Og tænk på at få sømmerummene vendt ind på forstykket. Så er vi klar til at skal have foldet vores kant på ærmegabet. Og vi har lavet vores hak efter de streger, der er på mønstret. Og det vi så skal, det er, at vi skal lægge hak på hak. Det vil sige, at vi folder ind her, så de to hakker kommer til at ligge over hinanden. Og det samme heroppe i den anden ende, hak på hak. Og så får vi den bredde, som ombukket bliver foldet ind, som vi presser op her. Fasong i skuldersømmen, den krejler lidt ind, så altså den skal lige tages i to sektioner her. Man kan ikke bare stramme den ud og lave den som fuldstændig lige stykke. Så syr jeg en stikning herude i kanten for at holde sømmerummet, inden vi presser det næste ombugt.
og stikningen er på symaskinen. Og jeg lægger lige stikningen her i kanten af min overlock. Og husk at bruge de linjer, du har på symaskinen. Altså nu pejler jeg lige ind på her 5,5. Det er min streg, jeg følger. Så ved jeg, at jeg får en pæn lige stikning. Så fik vi stukket det brede sømmerum fast her. Vi har en fin stikning, der ligger herinde. Og så skal ombukkes foldes ind. Og igen, fordi den har facon, jeg gør det ligesom i to sektioner. Det er så hakkene, vi skal folde i nu. Og vi skal folde ind, så vi lige præcis dækker vores første stikning. Og så presser jeg hen til skuldersømmen fra denne her side. Og det samme fra den anden side. Hakken ind, og jeg dækker stikningen, og så op mod skuldersømmen. Sådan der. Og det skal så ikke syes fast. Det sidder altså løst her ombukket. Så nu har vi bare gjort sømmen klar til, når vi skal sy sidesømmen sammen her. Så er vi klar til at få syet den første sidesøm sammen. Og igen, fordi vi lige skal sy hen over mange lag med ombukket heroppe i ærmet, så hjælper symaskinen mig lige til at holde sømmen pænt sammen, så jeg får syet det sammen helt fra kanten af og lige ned i rundingen. Bare et lille stykke, jeg syr her, inden jeg går over og syr sidesømmen på overlockeren. Og jeg syr lige ned til søm ligesom glatter ud og ikke runder mere. Sådan her, så har vi styr på sømmen, og vi har styr på ombukket her. Og det er kun den ene side, jeg forbereder nu. Lige inden jeg syr min sidesøm sammen, så presser jeg lige med strygejernet der, hvor vores elastik skal sidde. Så jeg har min hak der. Og mon ikke, der er et her. Sådan her. Og strammer linjen ud. Og på den måde, så får jeg en lige kant, når jeg nu skal sy min smuk elastik på. Så bruger jeg simpelthen strygejernsfoldet til at sy på og til at styre efter. Så jeg presser på både for- og bagstykke denne her fold henover. Og så er vi klar til at sy vores sidesøm. Og på samme måde som i skuldersømmen, starter jeg igen bagvendt, altså kører ud mod kanten og vender overlocken. Der kom nålen ud helt til forkanten, løfter trykfoden, trækker lidt bagud og vrider stoffet rundt her og skubber stoffet ind under nålene igen. Så er vi klar til at skal prøve at sy vores smuk elastik på. Det er en elastik med små elastiktråde trukket ind imellem, så vi skal sy her imellem kanalerne. Nu har jeg valgt her den smalle, og jeg skal sy yderst i begge sider og så i midten. Så det er tre stikninger, vi skal lave her hen igennem. Og ikke noget med at trække elastikkerne endnu. Så jeg placerer båndet lige her ved mit hak, og jeg kan se min folde linje, jeg har presset med strygejernet. Så midten af båndet ligger jeg lige på hakket. Så jeg har mit hak her i midten af båndet, og så syr jeg så hen i den yderste kant her. Og så vipper jeg sådan op, og så placerer midten her af båndet lige oven på min foldkant. Og vi er stadigvæk på en lige ud søm med 2,5 mm stiklængde. Så nærmer vi os afslutningen, og nu har jeg simpelthen en stikning i hver side, og så en herhen i midten. Så er der godt hold på båndet. Så skal vi have fat i de her elastikker. Det er jo simpelthen ligesom elastiktråd, der sidder herinde i, så jeg fisker dem sådan lige ud, så jeg kan få fat i dem. For det er vigtigt, at jeg får trukket i alle sammen på én gang, så rynkerne bliver lige fordelt. Sådan her. Så nu har jeg den stang elastikker her, som jeg tager fat i. Og jeg tager fat herover i min sidesøm, ved min sidesøm,
Og så holder jeg godt fast her ved sidesømmen, og så trækker jeg elastikken. Og så får jeg nogle fine rynker her. Nu har jeg arbejdet mig ind for denne her side, så gør jeg det samme i den anden side. Og det er vigtigt, vi skal jo ikke trække elastikkerne ud af båndet, så vi skal ikke få dem trukket hele vejen igennem. Her kan jeg også lige få fat i dem her. Og så igen holder jeg fat inde ved min sidesøm. Sådan her. Og så kan man så måle, hvad man sådan har fornemmelse for. Hvor meget ferie man har holdt, og hvor meget plads der skal være. Det måler man løsligt med et målebånd, og det er jo så det mål, den skal have her i taljen. Så er det meget vigtigt, at vi får tøjret de her elastikker. Og jeg tager simpelthen fire elastikker her, så tager jeg en for hver bane og binder sammen med en almindelig knude. For det er vigtigt, at vi får dem her hæftet ordentligt. Og igen de to andre, men altså en for hver bane. Og når de to er tøjret her med en knude, så tager jeg de to igen og binder sammen med en knude. Vi kommer forbi med vores overlock, hvor vi får lukket de her knuder inde. Så hele vejen igennem, så tager jeg simpelthen en for hver bane, sådan her, og binder sammen. Så er jeg i gang med nummer to sidesøm, og nu er jeg kommet ned til elastikkerne. Starten på sidesømmen er helt på samme måde som den første sidesøm. Og så folder jeg simpelthen elastikkerne ind i overlocksømmen, så jeg undgår at skære dem af, så de ligger hernede i langs med sømmerummet og bliver pakket ind i overlocken. Så lige så snart vi kommer herned langs med sømmen, så får de lov at blive klippet af. Men de bliver simpelthen lige kapslet ind i overlocksømmen. Så de ligger godt puttet ind her. Så har vi en kjole, der hænger sammen, og det sidste, vi nu mangler, det er lige at få den lagt op i bunden. Jeg har lige kantlokket på overlockeren her, så vi har en fin lukket kant, og så skal den simpelthen have en tur rundt med et let ombuk, så noget 1,5-2 cm, hvor meget søm jeg nu har lagt til. Kjolen lagt op, og har nu en fin, frisk kjole at gå efteråret i møde i. Denne her model er faktisk rigtig smart, enten med en fin skjorte eller en rullekravbluse under. Så med nogle enkle snuptag, så får du altså et super professionelt look i højeste mode. Rigtig god fornøjelse!